Lige nu er vi på vej ud af døren. Vi skal ned til en kunstig strand i dag, og så skal vi bare hygge os, fordi der er det mega godt vejr, så vi skal bare nyde, at det er godt vejr, og så skal vi bade, og vi skal være udenfor i dag. Så vi skal lige om lidt gå hen til et busstoppested, og vi skal tage en busindspilning. Så går vi her, der er sådan en park herovre, og et lav. Nå, hvor er det, wow, hvor er der ganske den her kunstige pool eller strand eller et eller andet herovre bagved. Simpelthen så hyggeligt, det her er en stor folk og griller. Og ellers så er det bare en vildt hyggelig park herude til floden. Det er simpelthen så dejligt. Altså, at det er sådan midt i storby kaos, at der var sådan en stor park og en flod. Og herhen er poolen og den kunstige strand. What, det er lækkert. Ej, stranden. Ej, hvor er det lækkert. Og så er vi her. Hvor er det dejligt. Så skønt. Markus, vil I gerne ud i sand med dig? Vi har været ude og bade for sådan en tredje gang i dag, og så vil jeg spise peanut butter Oreos. Men det er virkelig flot. Eller ikke sådan flot, der er bare højhus. Det er ret sjovt, at man bader sådan midt imellem alle højhusene. Men det er i hvert fald ret hyggeligt her. Ja, der var den mega gode legeplads, som vi skal over på bagefter, ikke? Nej, vi skal over bagefter. Er det en god kiks? Ja. Ja, godt. Jeg kan selv slet ikke smage peanut butter. Nå, det kunne jeg godt lade smage den. Det er noget jo. Se de her fugle. De går til efter hvad, de er altså virkelig sjove. Så er vi lige kommet ind på legepladsen. Drengene leger der nede i hamsterhjulet. Og vi er lige på vej herop til russibanen. Hvordan synes du selv det går? Godt! Hej, to, en, nu! Hej, Noah! Næste russibane, vi er lige gået over her. Kør! Woo! Så får vi lige nogle is. Jeg har fået med vanille. Ja, vi andre får med chokolade. Det er lækkert. Jeg har fået vores autocamper, og vi har simpelthen fået en Maui den her gang, så vi er blevet opgraderet endnu en gang. Vi har betalt for en Mighty begge gange, som er den ældste. Og sidste gang fik vi en Brit, som er den anden ældste, og nu har vi simpelthen fået den allernyeste. Så det er virkelig fedt. Så man skal aldrig bestille en Maui, man skal bare satse på, at man får noget bedre, end man har betalt for. Men I kan bare lige få et lille kig ind. Den er virkelig lidt større end den anden. Rigtig fin. Og badeværelset er kæmpe stort. Det er større. Her er skraldespanden. Nå, men den er i hvert fald mega fedt, og vi har fået, eller far har handlet lidt, og nu skal vi bare ind på plads og finde en campingplads. Så må vi se, hvad der sker. Så er der lige udsigt over hele Brisbane. Ej, hvor er det flot. I nat der har det regnet hele natten, og lige nu der er vi på vej ind til Bluestone Church her i Brisbane. Eller en af dem, der er vist tre. Og så hvis det bliver ved med ikke at regne i dag, så skal vi i sol senere. Så det bliver godt. Det her er en hel sang af, hvor vi skal ind nu. Til gudstjeneste, det bliver dejligt. Hillsong Kids, er der også noget, der hedder. Spændende!
Lone Pine Koala Zoo. Jeg kan næsten ikke filme, fordi det er så vådt. Det regner helt vildt meget. Det er så træls, at det er virkelig dårligt vejr. Lad os op, vi ser nogle seje dyr. Det er sådan meget med australiske dyr. Der er kænguru og koala og krokodiller og papegøjer og sådan noget herinde. Det bliver meget fedt. Prøv lige at se. Vi troede ikke, vi skulle gå over flere floder, men det skal vi altså. Og det er altså ikke en... Jeg ved godt, hvad det var her. Det var dumt. Hallo. Det er altså papegøjen, der siger det. Prøv at se, der er koala herinde. De er så nødt. Ej. Prøv at se, den sidder på maven. Åh. Jeg elsker koala, det mener jeg. De er så cute. Nu er der endnu en koala. Åh, de er så søde. Vi skal lige hen for at røre en slange nu. Så ligger lige herhenne. Vi er røre ved slangen. Og den er så. Ej, det føles mærkeligt. Ej, det er mærkeligt. Det var flot, den her. Den har helt flot hoved. Og en anden wombat. Ja, den er virkelig stor, det havde jeg ikke regnet med. Det er de her emuer. De her her, de er sådan godt nok store, hva'? Hej! Det er sådan en wombat. Åh, wow. Oh, der er mega mange kænguruer her. Hvad er det? Nå! Jeg har lige fået noget mad, så vi fodrer dem lige. Ej, hvor er de cute. Det er altså lige så at være herinde. Man kan bare se, hvem der har været derinde hele dagen. Den der og den der. Jeg er lige på at få holde koala, så vi har betalt dyre domme, fordi vi skulle have alle sammen holde koalaerne. Så ja, så får vi også nogle billeder bagefter. Åh, Noah. Hvor regner det mega bare. Okay. Jeg filmer bare, så du kigger bare på far. Hvor godt, Christoffer. Her er det næbjød, det her som er. Skravle på stenene. Ej, hvor er det sjovt. Et chok, hvad skete der lige? Den svømmede ned. Det er næbdyr. Ja. Den er så gode.